Hej, jeg vil i den her video lige vise, hvordan man laver vækstberegninger fra år til år. Jeg har åbnet Excel og så skrevet nogle meget simple tal, hvor vi har måler fra 2000, 2005, 2010 til 2015. Og hvordan kan vi så få Excel til at måle væksten fra år til år? Vi starter med at kopiere tabellen ind til et nyt område, og så slette de reelle tal. Og så stiller vi os i det her område, hvor vi så skal skrive en formel, og vi bruger den oprindelige tabel som udgangspunkt for formlen. Vi starter altid formlen med at skrive lige med, parentes start, og så skal vi tage det tal, vi vil beregne hen til først, det vil sige det, der hedder B2. Klikker vi her, siger minus, det tal, vi vil beregne fra, det er A1 her, parentes slut, divideret med udgangspunktet, nemlig A1, A2, her, og så har vi formlen. Så kommer der til at stå 0,5 der. Så trækker vi lige vores formel, så burde Excel være så intelligent, at den kan sige, at godt, det skal så være det nye år divideret med det foregående år. Og vi kan jo lige tjekke, at den rent faktisk gør det. Og det gør den, den siger nemlig B2 og C2 divideret med udgangspunktet B2. Så det er rigtigt. Det har den gjort, som vi bad om. Så, men det er jo ikke procenttal endnu. Dem skal vi lige have lavet om, så jeg markerer lige linjen, hvor tallene står. Højreklikker. Og siger formatere celler. Og så her, der kan vi vælge forskellige måder at se tal på, og vi skal have procenter med 2 decimaler, det er fint. Sådan. Så har vi lavet en beregning, der viser væksten fra år til år. Så man kan se, at fra 2000 til 2005, der stiger det, der bliver målt på 50%, og fra 5 til 10, der stiger den så 33,3%, og fra 10 til 15 stiger den 25%.